Homeless home, ja, det betyder jo hjemløs hjem, og det var en ordleje omkring, at en bolig ikke også kan være hjemløs, fordi i det her tilfælde, der var de flytbare boliger. Og ideen bag det her projekt, det var selvfølgelig at skabe boliger til hjemløse, og det var på baggrund af en vinter, som var ret kold, hvor der var flere eksempler på, at hjemløse faktisk havde frosset ihjel, og så var ideen egentlig bare at tage en container, skære hul i den, sætte vindue og dør i, isolere den, og så ville det være i princippet bare en bænk med 4 sider på, og det er meget bedre end at sove ude. Og vi kaldte det også homeless home, is this a home, er det her et hjem. Fordi vi vidste godt, hvis det skulle myndighedsbehandles efter de gældende bygningsreglement, så ville det blive alt for dyrt, og så ville det ikke være råd til det i forhold til den økonomi, der er til at lave hjemløse boliger, og derfor kaldte vi den det der. Og det var en idé, først ville vi udstille ude på den frie udstilling, og så fik vi Velux-Fonden med på det til den første fase der, hvor vi sagde sådan, det var et mindre beløb, det var under 1 million, vi skulle bruge, og så siger Velux-Fonden, vi vil jo helst have sådan noget til 7-12 millioner, fordi det er vi som folk synes, vi kan gøre en forskel, men fint, I starter her. Og så lavede vi den der udstilling derude, og 4 containere, og det blev også udstillet ind på Højbro Plads efterfølgende. Og så har vi altså, så var oplevelsen, at så havde Velux-Fonden i ryggen, og så henvendte jeg mig blandt til Københavns Kommune, og en række andre kommuner, og de kunne hverken gøre eller gokke, og jeg tror, i sidste ende var der ingen, der ret beset havde interesse i at gøre noget specielt godt for hjemløse, fordi hjemløse, det er bare forøgede udgifter. Så man vil nøde være den kommune, der havde de bedste tilbud til hjemløse. Det er min opfattelse. Og det vil der selvfølgelig ingen, der vil sige, fordi man vil altid bare sige de der politiske skåltaler, som det er ikke velfærdsnation, det vil ikke være bekendt, og så videre der. Det er de nemme ord. Det er handlingerne, der er det svære, ikke? Så vi kom faktisk ikke igennem med det, og selvom Velux-Fonden var parat til at give penge på det, det vilde det var, vi var også inde hos, sammen med ham, konsulenten for Velux-Fonden, inde hos en af landets største almennyttige boligorganisationer, hvor han sidder og siger, at vi har den her på penge, og det var altså et tocifret millionbeløb, de havde lyst til at kaste efter det her, udvikle nogle boligtilbud til hjemløse og andre sociale udsatte, som havde et andet boligbehov end folk er flest. Og der kunne den almindelige boligfond bare sige, jamen vi kan godt lide jeres penge, men vi kan ikke lide arkitekten. Han har dårlig tandhygiejne, det kunne være det for eksempel. Eller vi kan egentlig godt lide ideen om sådan nogle mindre containerboliger, vi kan bare ikke lide arkitekten, eller vi kan godt lide arkitekten, vi kan bare ikke lide containerboliger, whatever. Men vi vil selvfølgelig gerne arbejde videre med det, men det endte også med et nej tak, fordi de var heller ikke interesserede i at gøre noget for det. Så hver gang jeg ser sådan nogle indslag om med hjemløse, at vi skal gøre et eller andet for dem, jeg tror, det er billige point, det er billige politiske point, for der var ingen, der havde lyst til det. Jeg kan huske, at Anne Allerslev fik bevilget 1 million til ikke finanslov, men årets budget inde på Københavns Kommune, ikke? Jeg hørte ikke noget fra dem, og jeg aner ikke, hvad der skete med den 1 million, men jeg ved bare, med vores projekt, der kunne vi i hvert fald bygge 2 boliger, hjemløse boliger. Det blev bare til snak og galant, så homeless home, det fortsætter med at være hjemløse hjem. Indtil videre mangler vi de gode svar på, hvordan skaber vi boliger til de mennesker, der har nogle anderledes behov end de fleste af os andre.